Velkommen til. I dag der skal vi sammen dele lidt om, hvad vi i grunden ser i spejlet. Overskriften er, se dig selv i spejlet. Jeg vil godt lige have lov til at læse fra Jakobs brev, kapitel 2, fra vers 14. Du kan selv læse hele kapitlet. Det er faktisk ret vigtigt, at vi får fat på det. Hvad nytter det, mine brødre? Hvis et menneske siger, at han er tro, men ikke gerninger, kan tro måske frelse ham. Hvis en bror eller søster ikke har tøj at tage på, og mangler det daglige brød, og en af jer siger til dem, gå bort med fred, sørg for klæder, jeg varm på og spise godt, men ikke giver dem, hvad kroppen har brug for, hvad gavner det så? Sådan er det også med troen i sig selv. Uden gerninger er den død. Nogen vil indvende. En har tro, en anden har der gerninger. Vis mig dig den tro uden gerninger. Så skal jeg vise mine gerninger. Og min tro. Du tror, at Gud er en. Deri gør du ret. Det tror de onde ånder også. Og skælver. Tåbelige mennesker. Ønsker du bevis på tro uden gerninger, er ufrugtbar. Blev vor far Abraham ikke gjort retfærdig af gerninger, da han bragte sin søn Isak som offer på andres? Som du ser, virkede troen sammen med hans gerninger, og det var gerninger, hans tro blev fuldkommen. Derved gik det skrift for i opfyldelse, som lyder, Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed, og han blev kaldt Guds ven. Især altså, at mennesket blev retfærdiggjort af gerninger, og ikke kun af tro. Blev skøn Rahab ikke ligeledes gjort retfærdig af gerninger, da hun modtog sendebudene, og lod den slippe bort af en anden vej? For en tro uden gerninger lige så død som et lame uden åndedræt. Her har vi klart beskrivelse af, hvad døde gerninger er. Vi kan godt tro på Guds ord. Vi kan tro på Bibelens ord. Vi kan være fyldt med Bibelens ord. Og vi kan også godt tale Guds ord. Men har vi ikke kærligheden, det største bud i os, der er vores tro døde gerninger. Derfor er mit spørgsmål. Se dig selv i spejlet. Hvad ser du omkring dig selv i Guds ords spejl? Hvilket spejl ser du grundlæggende i? Guds ord er vores spejle omkring, hvordan vi i grunden ser ud. Når vi ser noget i et spejl, så retter vi jo os ind efter det. Vi retter lige på håret efter det, vi ser. På samme måde må vi gøre med Guds ord. Når vi ser hov, det der, det passer jo lige på mig. Det er sådan, jeg gør, men det står, jeg skal gøre sådan. Så må vi gøre det. Ellers er vi ikke lydige mod Guds ord. Det er ikke nok at have lukket Bibelen liggende. Vi må åbne Bibelen og se ind i spejlet Guds levende, forvandlende ord. Hver side i Bibelen, hvert ord, hvert vers, er en del af et stort spejl, som bliver større og større for os, jo mere vi læser i ordet. Vi spejler os altid i det, vi ser og hører. Vi bliver kopier af det, vi hører og ser. I dag har vi meget, vi kan se ind i. Internet, tv-reklamer, aviser, bøger osv. Alt er store og små spejle, som giver vores billede af et eller andet. En lidt ældre udtryk. Det, vi ikke ser, har vi ikke ondt af. Sandt nok. Det, vi ikke hører og ser, påvirker os ikke. Hvis vi ikke ser ind i vores spejl, vil det ikke påvirke os, så vi ser os selv, som vi virkelig er, og sætter vores hår, eller retter os efter vores spejl. I stedet for, vi ser ind i de mange forskellige spejle i den her verden, som vi hører og ser på, som påvirker hele vores liv, den måde, vi lever på, livsstilen, vores taler og tanker, skulle så ikke i stedet for se ind i sandheden, ind i det sande levende spejl, Guds ord,
og lad det påvirke os, som Paulus siger, der er ikke omformet af denne verden omkring jer. Hvad vi spiser, det bliver vi altså en del af. Det gælder også omkring, hvilke spejle vi ser ind i. Det er bare et par tanker til dig. Jeg vil ikke sidde og bruge Guds ord med eksamen på den måde, at, som nogen gør. De manipulerer med Guds ord. Det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker bare, at vi skal få øjnene op for, at vi skal rette os efter Bibelens ord og leve i tro på det. Så har jeg lige læst, inden jeg slutter, fra Jakobs brev kapitel 2, vers 1-13. Mine brødre, I kan ikke tro på, hvad Herre Jesus Kristus, den herliggjorte, og så gør forskel på folk, og hvis der kommer en mand ind i jeres forsamling, iført en fornem dragt med guldring på fingeren, og der så kommer en fattig ind i snavsetøj, og jeg kun har øje for den, der bærer fornem dragt og siger, vær så god, her sidder du godt, men siger til den fattige, du kan stå der eller sætte dig der på gulvet, så er I så ikke i modstrid med jer selv, og har opkastet jer til dommer med onde tanker. Hør, mine kære brødre, gælder også søstre, har Gud da ikke udvalgt dem, som er fattige i denne verden, til at være rige i troen, og arvinger til det rige, som han har lovet dem, så jeg elsker ham. Men I ringer efter de fattige, er det ikke de rige, der undertrykker jer og slæber jer for domstolene? Er det ikke dem, der spotter det gode navn, som er nævnt over jer? Ja, hvis I efterlever den kongelige lov af skriften, du skal elske den næste som dig selv, så handler I ret. Men hvis I gør forskel på folk, begår I synd og afsløres af loven som overtrædere. Den, som ellers overholder hele loven, men fejler på bare et eneste punkt, er blevet skyldig i dem alle. For han, som sagde, du må ikke bryde ægteskab, sagde også, du må ikke begå drab. Selvom du ikke bryder et ægteskab, men begår drab, er du dog blevet den, der overtræder. I skal tale og handle, som mennesker, det vil blive dømt efter frihedens lov. For den dom er ubarmhjertig mod den, der ikke selv handler barmhjertig. Barmhjertighed triumferer over dom. Må Gud Herre velsigne dig, og lad os så vandre i lyset fra nu af, og indtil Herren Jesus genkomst. Amen.